Hej, jeg hedder Stine. Jeg er 24 år gammel. Jeg bor i en lille by, der hedder Sig, som ligger tæt på Varde. Og Varde, det ligger tæt på Esbjerg, så I har en idé om, hvor det er henne af. Jeg bor i et dejligt hus sammen med min kæreste Per på 27 og vores dejlige dreng Gorm Johannes på 17 måneder. Og så har vi 2 katte, der hedder Nella og Frede. Så det er vores lille familie. Jeg kan rigtig godt lide at være kreativ. Jeg har altid fundet en ro i at tegne og male. Og er begyndt på rigtig meget at lave nogle do-it-yourself-projekter. Mit seneste projekt var at bygge en stor reol ind til vores stue. Kan jeg rigtig godt lide at være ude i naturen, ude i det fri. Og om det så er at rulle en tur, løbe, cykle, eller om det er at fiske, eller være på telttur med min familie, ud og lave noget mad over bål, så er det noget, vi nyder rigtig, rigtig meget. Jeg har valgt den delvis digitale uddannelse, fordi jeg er hjemmegående med min søn. Og det vil jeg rigtig, rigtig gerne fortsætte med. Hvilket er så skønt ved den delvis digitale, at det har jeg faktisk muligheden for at fortsætte med det. Og jeg har så valgt den delvis digitale i stedet for den 100%, fordi at jeg rigtig gerne vil ned og stadigvæk have fællesskabet sammen med mine medstuderende. Og ned og stadigvæk komme ned på en skole og få noget der også. Så har jeg valgt engelsk til at starte med. Og det har jeg, fordi jeg rigtig godt kan lide engelsk og havde en helt vildt god engelsk lærer selv i folkeskolen, som bare formåede at få min interesse på en helt bestemt måde, som jeg rigtig, rigtig gerne vil kunne give de elever, jeg skal have en gang, når jeg kommer så langt og bliver færdiguddannet. Og bare rigtig, rigtig vild med at lære fra mig. Og jeg vil rigtig gerne have de mindre klasser, så det er de mindre børn, jeg skal ud og have fat i. Og det glæder jeg mig helt vildt til. Men det tror jeg var det, jeg lige vil fortælle. Og så ses vi overmorgen på fredag. Og jeg glæder mig helt vildt meget til at møde jer, og ser rigtig meget frem til at skulle arbejde sammen med nogle af jer i hvert fald. Vi ses!